Og Panik 112 er tilbage mandag kl. 21. Lige om lidt er der rent filmhygge her på TV3 med Shrek den 3. Og derefter er John McClane måske blevet lidt ældre, men han kan nu stadig ordne en skurk eller to. Se Bruce Willis i lørdagsfilmen Die Hard 4, 21.50. Programmet præsenteres af Starfighter fra Spillehallen.dk. Spillehallen.dk, de originale danske spilleautomater. Eventyr, magi og spænding. Champions League-finalen. Verdens fineste turnering. Cristiano Ronaldo og Real Madrid står ansigt til ansigt over for bysbørnene Atletico Madrid. Oplev Champions League-finalen med den bedste og bredeste dækning. Lørdag den 24. maj, direkte på TV3 Plus og via Play.dk. Stem på den bedste frisparkscoring i UEFA Champions League og vær med i konkurrencen om en HTC One smartphone. Gå ind på facebook.dk/meremagi og læs mere om konkurrencen. Vi har glædet os rigtig meget til at se nærmere på jeres evner ved denne her. Den skal jeg være helt sikker på, at I kan have for mig selv. Sådan. Det skal kunne spises. Nu bestemmer jeg selv, hvem der skal op og tage en bid. Masterchef Grill. Mandag kl. 19 på TV3 og via Play.dk. En af de største romantiske komedier fra 90'erne var Hvis min bedste vens bryllup, og vi viser den kl. 9 på TV3 Puls. På TV3 Plus kan du lige nu se kampen mellem Borussia Dortmund og Bayern München. Men er du til grønne væsner og talende æsler, så er det her på TV3, det foregår. Nu med Shrek den 3.